Hej, jeg hedder Torben Portland og ejer Run for Cover. Hvis du er en kreativ sjæl, så kender du helt sikkert Posketusen, den ikoniske Posketus. Det du måske ikke kender, det er Molotovs pendant til Posketusen, den der hedder One for All. Akrylbaseret malingtus, super dækkende, fås i 50 forskellige farver. Det der er rigtig fedt ved Molotovtusen, det er at den kan fyldes op igen. Man kan få små refills, og du kan få store refills. Men det, der er rigtig, rigtig fedt, det er, at du kan blande dine egne farver. Så du er altså ikke bundet af de farver, der er defineret fra producentens side. Så kunne du tænke dig en tus, hvor man også oven i købet kan skifte spidserne efter behov, så anbefaler vi Molotov One for All Tusen.